Vores store passion for at tage på et rullende eventyr har vi nu også gjort muligt for jer. Er du ligesom os træt af kedelige charterferie og Sydens alt for varme klima? Og er du nysgerrig på, hvad Norden egentlig har at byde på? Så har vi gjort det nemt og enkelt for jer at komme ud og udforske verdenen. Vi vil med denne video vise jer, hvor nemt det er at sætte vores campervans op. Camperne er udstyret med solceller og et kæmpe lithiumbatteri, så I kan fricampe i flere dage uden landstrøm. Til vores udlejning har vi valgt en af de bedste og flotteste campervans på markedet. De er topudstyret og kan bruges hele året rundt, diskret og perfekt til fricamping. Vi står altid klar til at hjælpe og deler gerne ud af vores store erfaring, så I får den perfekte rejse. Camperne lejes ud på ugebasis fra lørdag til lørdag, og vi står til rådighed på mail og telefon alle ugens dage fra kl. 8 til 22. Så skriv eller ring endelig til os, hvis I har nogle spørgsmål. Vil du eller nogen du kender prøve det rullende eventyr, så hop ind på vores hjemmeside og book med det samme.